Anders Antonsen, Danmarksmester for anden gang i streg. Er det lige så fedt anden gang, som det var første gang? Ja, det synes jeg sgu det er. Det er fedt at stå øverst på skammen igen. Det er faktisk et år siden, det er rigtig fedt at starte året ud sådan her, og jeg forhåbentlig kan det give en masse selvtillid til de kommende turneringer. Ja, for hvad betyder den her sejr for dig? Jamen, altså, den betyder meget. Altså, jeg synes, det er stort at vinde DM, og jeg gjorde klar fra starten af, at jeg tog det rigtig, rigtig seriøst. Så jeg er stolt over titlen og over min kamp i dag især også. Så det betyder sgu meget. Og det er første sejr over HK i konkurrencesammenhæng. I har gået og drillet hinanden lidt i den her uge, fortalte du mig i går. Hvad betyder det at have håndretten? Jamen det betyder også rigtig meget. Det gør det lidt sjovere at komme til træning, når vi kommer hjem fra EM for hold her, som spilles i næste uge. Så det ser jeg frem til. Nu skal HK ikke med, så han får lige en uge til at forberede sig. Men når jeg kommer hjem, så skal han høre for det. Og nu har du så vundet DM to gange. Hvad bliver dit næste mål? Som jeg sagde derude, så har jeg et mål, der hedder at vinde en superserie i 2018. Så det går et benhårdt efter, men der er et sindssygt stærkt felt derude af herresingler, så det bliver rigtig svært, men det er det, jeg virkelig går og håber på. Vi glæder os i hvert fald til at følge dig i kampen efter flere titler, og tillykke. Tak for det.